den vejer faktisk 4 kilo. Det er altså en fin, stor, flot fisk. Jeg vil sige, i forhold til at have levet det meste af sit liv som ålefisker, så er det her det tætteste, du kan komme på at være fisker. Mine fisk er blevet udvalgt til at komme med på kokkelandsholdet, hvor de skal med til OL. Det er jeg sgu rent faktisk lidt stolt af, at de er blevet udtaget til det. Jeg elsker mit job. Karrebæks Mindebrun, det er Yderen. Kan vi komme ud og sejle en lille tur? Ja, lige 2 minutter. Det er godt. Jeg er faktisk 5. generation af det her ålefiskeri. Og nu er jeg så startet op som fiskemester. Her der bestemmer jeg hastigheden på fodret. Og heroppe bagved har jeg en fodercomputer liggende, som kan fortælle mig, hvor hurtigt jeg fodrer og hvor mange kilo jeg fodrer ud med. I dag er det sidste dag, de har fodret. Vi har brugt det sidste foder. Så nu skal de gå fodertom her i en uge, 10 dage, inden de bliver slæbt op til fabrikken og skal slagtes. Lidt derhjemme, der snakker vi faktisk tit om med at tage på arbejde. Og man kan sådan, min kone, når hun tager på arbejde nogle gange, nu skal jeg på arbejde i dag, ikke? Sådan har jeg det slet ikke. Altså, jeg elsker at komme ud og sejle. Og jeg elsker også, jo før jeg kommer afsted om sommeren, kan jeg faktisk rigtig godt lide at sejle kl. 5 om morgenen. Og så er jeg også færdig til middag. Så det er virkelig en fornøjelse for mig at komme ud og sejle. En lille krølle på historien i år, det er jo, at mine fisk er blevet udvalgt til at komme med på kokkelandsholdet, hvor de skal med til OL. Så nu kan man sige, at jeg ved jo i hvert fald, at jeg har afleveret en førsteklasses fisk, så nu er det op til kokkelandsholdet at få det bedste muligt ud af dem. Men jeg tror godt, jeg vil sætte en skilling på, at de vinder. Så, slut på den gang.